da ikke sidde alene på sådan en dejlig søndag, boys. Jamen så ja tak, hvis I er sikre på, at det er i orden. Jeg er ikke særlig sulten. Hvad er der i vejen? Vi kendte jo ikke knægten. For en gang skyld slap vi for at ofre en, der bor på stationen. Og så er det jo en tradition, ikke? Ja, men hvad nu hvis der bliver tradition for at ofre folk, der hedder Martin? Det er store vorsehunds vilje, lille skat. Man kan ikke modsætte sig store vorsehunds vilje. Længe leve store vorsehund. Juhu! Er der nogen hjemme? Luk op! Luk op! Over, gik og kylde. Undskyld, jeg sviler en smule. Er der nogen, der vil have et lår? Hvad er der i vejen, sød Betty? Hvad? Jeg tænker bare på den store hundemad. Enten må jeg slippe væk fra det her galehus, eller også må jeg prøve at vågne. Vi kan hjælpe dig. Nå, hvem sagde det? Det gjorde jeg, Benjamin. Se nede på jorden. Vi kan standse dit mareridt, men du er nødt til at stole på os. Så havde jeg altså ret. Det er bare noget, jeg drømmer. Selvfølgelig, Benjamin. Hey, det er da kun i drømme, at man kan tale med hunde. Sikke en lettelse. Et øjeblik troede jeg faktisk, jeg var faldet igennem et sort hul eller sådan noget. Skørt, ikke? Jo. Følg med os, Benjamin. Så skal vi vise dig en vej ud af din drøm. Skønt. Tusind tak, venner. Husk mig på, at jeg skal kysse jeres små pelsede ansigter, når jeg vågner. Hvor skal vi hen? Til enden af din drøm. Det er da det, du vil, er det ikke? Helt sikkert. Hey, jeg kan se enden af tunnelen. Lige et øjeblik. Hvad nu? Du vil gerne ud af din drøm, ikke sandt, Benjamin? Så kom dog. Jamen, der står udgang på skiltet. Jeg kan læse det. Flot, du kan læse, men det er da lige meget. Nej, det er ikke lige meget. Man kan ikke læse i drømme. Aldrig. Det er et videnskabeligt faktum. Altså drømmer jeg ikke, og I lyver for mig. Temmelig smart af et menneske at være. Slip mig i firben, udyr! Han var det eneste menneske, jeg har elsket. Smagen af. Ja, han kunne være blevet til førsteklasses kattemad. Du mener hundemad? Og skal vi ikke bare kalde ham dyrefoder?
Betty! Du er stadig i live. Jeg er imponeret. Vent lidt! Hold op med at se sådan på mig! Det er Faxes pivekødben. I aftes, der... Det var der, det hele startede. Jeg faldt ned fra træet, men jeg faldt ned i noget blødt. Eller rettere ned i et hul. Og efter det, intet. Nu er jeg helt med. Du faldt ned i et sort hul. Vi offrer til store vorsehund, når det er pelsens år for at få hans beskyttelse imod dem. Jeg må være på en form for parallel rumstation. Det er den eneste forklaring. På den 5. søndag i pelsens år forsyner vi den store vorsehund med en relativt billig proteinkilde. Til gengæld beskytter han også imod sorte huller. Det lyder temmelig dumt, når man tænker over det. Hvor længe har det ventet foregået? Tja, der er engang boet familier i alle de der tomme huse. Jeg har fået nok! Nu skrider jeg fra det her sindssyge sted, om jeg så skal grave mig hele vejen til Kina. Du skal ikke være bange. Sorte huller er ikke farlige. Det er bare en masse antistof. En form for total vakuum, der suger alting til sig. Nå, det har været rigtig hyggeligt, men den normale verden venter. Du tager dig vel ikke afsted? Det kan du ikke. Vent og se, parallelsøster. Hvad med store vorsehund? Opringerne? Den store hundemad? Skulle det forestille at være attraktioner? Jeres sindssyge traditioner fra min verden til at se normal ud. Og det siger jeg ikke så let. Hold nu op. Du har da ikke brug for mig. Jeg vil have ham i live, og sørge for, at han ikke forbrænder alt for meget fedt. Så du skulle altså bare ødelægge vores søndag, din ledeknægt. Men far! Geo, han må ikke svede. Han mister fedt. Du har ret. Det er jo det, man skal stege i. Stor vorsehund lyver for jer alle sammen. Hold mund, hedning. Der findes ingen stor vorsehund. Det er bare Fax og Good Grief, der er narret jer. Jeg kan bevise det. Giv ham en chance. Jeg tror, han har ret. Kan I så komme her, I to? Her ser I dem, I har tilbedt. I har hele tiden offret til en kat og en hund. De er bare så søde. Se lige, hvor søde de ser ud, Geo. Hvor er de bare nuttede. Kan vi ikke beholde dem, Geo? Sig nu, vi kan bede om... Hurra! Hurra! Lille Benjamin! Det må du meget undskylde. Vi vil gerne prøve at gøre det godt igen. Hey, er der nogen eller noget, du gerne vil have offret? Håbløst. Farvel, Benjamin. Tro mig, Betty. Det vil ikke have fungeret med os to.
Mand for en lammesteg. Alt i orden, søn. Alt i orden. Jeg ville ønske, min mave var et sort hul. Det du her, så kunne man spise uafbrudt. Og aldrig blive fed, som ham der den kloge. Der kommer han. Det er sandelig godt, han ikke ved, hvad vi siger. Bare for at minde jer om, at det stadig er mig, der er sidst i fødekæden. Og ende med at se ud som Benjamin. Ellers tak.